Hallo. Ja, og nu det der skal være, det er noget træning, og vi har forskellige kategorier. Der er 34, der er 35, og det samme med hesten. Hesten er ikke på, andre hesten er ikke på. Og det er det vigtige, der får lov til at føre show, og vi kommer til at være helt til det virker. Så vi ser ikke, hvad der sker, men ellers skal jeg råd til den eneste, som fortæller om, hvor meget der sker. Ja, nu. Skal du ikke køre os over til Brian i stedet for?